så den anden kendt. Ja, det er ikke den anden. Det spiller ikke nogen rolle for vor herre. Ej, nu er du altså sur, Marsen. Jeg er ikke sur. Er du sur? Jeg er ikke sur. Slå så. Ej, ved. Du skal. Ej, du er gal i hovedet. Jeg er ikke gal i hovedet. Men hvis du ikke vil slå, så vil jeg. Hvad sagde? Så. Ikke bande, Lars. Tæm dit sind. Husk Matthæus 5. 38 vers. Der, som nogen giver dig et slag på den højre kind, der skal du vende den anden til. Besind dig, Lars. Lad ordene tale til dig. Lad ordene tale til dig. Vi må øve os grundigt på det her, så vi kan få banket djævlen ud af kroppen på det. Slå så. Nej, nu skal du altså sove, Karl. Kom så. Hvilke, hvad laver de? Ja, de taler sammen. Hvad taler de om? De taler om religion, tror jeg. Det er teologisk interessant, det her. Har du snart fået nok? Hjælper det? Ja. Jeg har det meget bedre end nu. Ja. Tror jeg, Helga elsker mig. Ja, når du bare ikke slås. Ja. Det er vist min tur. Ja. Du. Det er dig, der lægger ud på det. Helga, jeg tror, Martin har gjort mig til en ny og bedre menneske.